Hey, det er Sirk her, og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. Tak fordi du lige tunede forbi. Det var super, super nice. Jeg ved ikke, hvem eller hvad, der har sendt dig herind. Men lad mig fortælle lidt omkring mig selv. Jeg er en ung mand, der bor i Aalborg. Og jeg elsker helt vildt mig at sidde og spille computer. Især er jeg rigtig, rigtig glad for Ark, Overwatch og Roblox. Så hvis det er noget for dig, så synes jeg helt sikkert, at du skal huske at trykke subscribe. Og husk naturligvis at trykke på klokken. Det er en... Så du også lige får en lille notifikation, lige snart, at der kommer nogle nye ting på kanalen. Så men tak fordi du kom forbi. Det var super hyggeligt. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej med jer.